Far og familie, vi er lige kommet tilbage fra en forlænget weekend på Tasmanien, hvor vi har besøgt vores familie der. Og jeg synes lige, vi vil dele nogle af de oplevelser, vi har haft. Det bliver lidt video og lidt fotos, så god fornøjelse. Hej. Vi er så heldige, at lige over for enden af baren er der en fantastisk badmintonhal, og det skulle også prøves, så hele familien travlt over og spillede badminton. Her har vi så de to dommere, som styrer kampen totalt. Ja, og så skulle der altså også bygges en seng til May. Og det startede fint med, at jeg kunne være i en kontrol, men hun overtog altså på et eller andet tidspunkt hammeren, og så gik det hende løs. Can you help with the do's? Look der. Alle gav en hånd med sengen, men når det kom til stykket, så var det jo May, der tog hele æren, og her ligger hun så på det findige resultat. Så skulle vi naturligvis ud og se Oscar spille fodbold. Det er meget, meget stor interesse for Oscar, han er en virkelig dygtig spiller. Så her er lidt video fra kampen. Som sagt, at Oscar er en virkelig dygtig spiller. Han scorede 3 mål og lagde op til et andet mål, og her bliver han så udskiftet, som han ikke er helt tilfreds med, som I kan se. Så måtte vi lige på planteskole og finde nogle nye planter til den dejlige have, de har, og I kan se med hjælp selvfølgelig Dorte med at udvælge, hvad det var for nogle planter, de skulle bruge. Og så tilbage i bilen, og der var lige en legeplads på vejen, vi var nødt til at besøge. Det her det er måske lidt svært at se, men det er faktisk Oscar, der leger en kæmpe hængekøje. Det var virkelig skægt, og han havde en god tid her. Så tilbage til huset, hvor de nye planter blev gravet ned med det samme, og der blev lavet en lille smule trimming af de forskellige hække, og I kan se her, at May hjælper med. Og derefter er der selvfølgelig en ispind til hver. Og så er der lige tid til afslapning sammen med mormor og morfar på den store sofa. Der er også tid til lidt skønhedspleje. Her ser I, at May ordner hår på Dorte, efter at Dorte ordner hår på May. Og her er så lidt af et skægt foto. Jeg er ikke helt sikker på, hvad der sker, men jeg er bange for, at de lige har fået besked om, at de skal i bad begge to. Vi var også ude at spise et par gange, og det var nogle dejlige steder med rigtig dejlig mad og den enkelte øl. Ja, det er jo så alt for den her gang. Jeg håber, I har fået lidt fornøjelse ud af de her små klip og de små fotos fra vores tur til Tasmanien. Og jeg slutter af med et godt lille billede af vores guldklump May her. Vi snakkes. Hej alle sammen.